Sånt kan jag ta. Goddag og hjertelig velkommen alle sammen. Ja, hvor er vi bare, at I har lyst til at komme og overvære det her. Vi har i hvert fald glædet os utrolig meget. Ikke alting klapper altid. Den første hest her, der klappede det ikke bare lige for dag nummer 1. Det var nemlig sådan, at da hans sædkvalitet var ikke som vi havde håbet, og derfor så turde vi ikke at lade den sende en sæd rundt. Det der er med ham, det er, at den er en rigtig positiv udvikling, og vi tror faktisk, at måske hvis vi er heldige senere på sæsonen, at vi kan gøre det, fordi at det går i hvert fald den rigtige vej. Han er meget sent født, og derfor kan det nemlig nemt være, at det er fordi han er så ung. Men jeg kommer tilbage om lidt. Nyd den dejlige hængst. Ja, en fantastisk hængst her. Det er vi, som jeg tror, at de der var i Herning, var vildt betaget af, da vi efter Don Juan de Hus, London der på morsiden, og så Walt Disney, og under den her unge hængst. Det er vi efter Don Juan de Hus. Og jeg tror godt, vi kan risikere en lille klapsalve. Er han ikke imponerende? Imponerende. Og for dansk navn, der håber jeg på, at vi får ham hurtigt i gang. Grand Galaxy Win! I den hånd. Det er en hængst med en helt imponerende interiør. Super temperament. Og altså her under Severo jo i de allerbedste hænder. Afstamning Apache, Diaz, Zeolit. Sorry, Severo. Want to check if you are awake. Apache, der jo i dag er under Emily Scholtens, var jo reserve, Siga, ved den hollandske kåring, vandt han inden for ganske få år. Thomas, du skal finde dig i og få lidt klapsalver nu. Publikum er med dig. De kan lide dig, de kan lide hængsten. Værsgo. Don Deluxe. Imponerende 4-årige Don Deluxe fløjehængst. I Aalborg fløjehængst. Sigerhængst. Også på Matanalsrøven. Top hængst. En spil. Tak til